regnet med, at jeg stod og optog. Jeg skulle da ikke dumme. Du kan da ikke få sig dumme unge til mig. Ja. Det skal jeg heller ikke. Nej, du vendte ryggen til at sætte dumme unge. Det kan jeg se for dig, når du ikke står og griner sådan der. Hvad er det lige med jer mødre og sige dumme unge til deres børn? Det er jeg selv, der har valgt, at vi skulle komme til verden. Vi havde jo ligesom ikke en finger med det. Jeg har en gul plæne. Ja, bare for at snakke udenom, ikke? Nu må jeg lige se bilen. Ja, så du kan ikke komme ind. Jeg har låst. Jeg har lige De ligger sgu da i bil. Gør de ikke? Det gør de da. Din taske er i bil, din taske.